strudsen. En af de største fugle, der er i verden. Hvis ikke den største. Goddag, goddag. Velkommen tilbage til endnu mere Planet Zoo. Lige nu, der står vi inde i det her portal, vi lavede i forrige episode. Hvor vi fik strudse, giraffer. Vi fik endda lavet sådan en slags togbane, kan man godt kalde det. Sådan en forlystelse, hvor der ligesom kører en bil rundt og ligesom ser på hele habitatet. Men det er jo egentlig vores planer nu her at få udvidet det, så der er flere habitater, hvor den her bil den kører igennem. Men det tror jeg ikke, det er det, vi skal arbejde på i dag. I stedet for, så skal vi tilbage i zoo'en i dag og arbejde på nogle andre ting. Men det her, det var det, vi fik lavet i forrige episode. Vi har endda også fået zebra. Jeg havde glemt, at vi har fået zebra. Vi har fået zebra, men. Oh yeah. Den ene hedder bogstaver, som vi ikke kan navnet på. Og den anden, den er kanine. Og jeg tror lidt, at det vi skal gøre, ikke også, gudokuliner, det er blandt andet, når man engang får sådan en zebraunger. Og det må jeg lige huske at minde mig på. Så skal vi helt klart have navngivet en af dem, men. Nej, hvor er de død. Okay, men jeg spurgte sådan set jer i forrige episode. Hvis vi lige prøver at se her, hvor er det, vi har løverne? De er herhen, er det ikke? Jo. Vi har fået de her løver her. Noget lige lidt mærke til os, det er folk, de smider skrald her. Hvorfor i alverden smider de skrald her? Lad os lige prøve at se. Så hvis vi nu sætter en donationsting lige her, og samtidig en skraldband, ikke også? Så er det værd, at de ikke smider alle deres skrald alle mulige vejen. Sådan, godt. Men en anden ting også, det er, vi fik jo de her, hvor de henne? Søde, små, nusermænd. Prøv lige at se dem. Det her, det er Jabal, og den anden, det er Taleb. Og jeg spurgte jo sådan set jer i forrige episode omkring et navn til en af de her løver her, som løveren så skulle navngives. Men der har været rigtig sådan gode navn hele vejen igennem. Men der er faktisk en af jer, der sagde, at Torten, de skal selvfølgelig hedde Simba og Scar. Og selvfølgelig skal de det, man. Fra løvernes konge. Så det, jeg tror, vi skal gøre, ikke også? Hvad man skal være hvad? Genetics. Jeg tænker, Simba det er den største, ikke også? Største og bedste. Så det er det Simba. Simba. Yeah, boy. Og den anden herover, det kommer til at være Scar. Sådan. Oh. Sådan der. Så nu har vi to løver. Simba og Scar. Jeg glæder mig lidt til at se på et tidspunkt, om når vi så skal have en ny hundløve, om så skal jeg sådan... Og hvad er det, den hedder? Hundløven fra Løvernes Konge? Som Simba sådan bliver forældre med, eller hvad man siger, ikke også? Spoiler alert, hvis I ikke har set Løvernes Konge. Det mener jeg i hvert fald. Right? Okay. Men i hvert fald, vi fik det her i forrige episode, og det er faktisk et ting, man skal gøre i dag, gutter og gutterne. Det er blandt andet, at vi skal have kigget på et ordentligt shoppeområde. Hvor folk de lige ikke kan gå på shopping. Vel, det er jo ikke det, jeg siger. Men nej, hvor folk... Jo, måske. Måske er det faktisk tilfældet. Der er noget, der er gået i stykker herovre, kan jeg se. Hvorfor i alverden er der ikke nogen? Okay, han har allerede tænkt alt. Super, der er endda to. Der er to, der er tilgældt. Hvorfor har jeg ikke fået besked om det? Flere dyr har lav dyretrivsel. Badman! Udstilling, økosystem, trivselsproblemer, renlighed. Er der ikke rent i det der habitat? Why? Kan man tilkalde dyrepasser? Hvordan gør man det her rent? Ved I det? Altså layoutet, det er vel som det skal være, men... Okay, der er måske også rimelig mange, ved du hvad? Hvis lige siger dyreudstillingsmarkedet, ja. Kigger på vores egen dyr, nulstilfiltre. Det kan vi så ikke. Kan vi så sige angående... Kan man flytte nogen af dem, ved du hvad? Vi tager alle, ikke også? Alle undtagen to. De to jo også det. Og så flytter vi dem til... Kan man sætte det til handelscenter, eller hvordan? Der, sådan, jeg fik ordnet, super duper. Okay, så er det ordnet. Nej, jeg tænkte nemlig, at vi skulle prøve at kigge lidt tilbage, og så få lavet det her om. Fordi det her, det ser ikke så super, super godt ud, vel? Så noget, jeg faktisk overvejer, det er, at vi skulle have rykket det herind, og det tror jeg stadigvæk er ideen. Så vi skal have et lille sådan shoppingområde herinde, i stedet for det her, ikke også? Det er ikke så pænt, det står her, og så videre. Det ser ret tjuske ud. Rengørelse. Er det tapirerne igen? Det er altid tapirerne. Altid til pigerne, der klager, man. Men gutter og gutinder, gør mig en tjeneste. Hop ned i kommentarfeltet på den her video. Giv noget super awesome feedback, hvis det er, I gerne vil have, at den her ven har været pakket ned for lang tid. Hvad mener du, man? Hvad? Pak dyret ud af kassen? Det gør vi da godt. Hvorfor var du i en kasse?
Hvad? Okay, men det vil sige, at I gør skuddegynde. Gør mig en tjeneste. Smid ned i kommentarfeltet på den her video. Giv det noget ordentligt super awesome feedback, hvis I gerne vil have serien fortsætter. Og overvej at blive kanalmedlem. Der er link til kanalmedlem lige under videoen. Lige ved siden af abonnerknappen burde den gerne være. Det er det i hvert fald på computer, hvis man sådan er logget ind. Kanalmedlemskab, det er sådan set et betalt abonnent. Okay, så lad os lige se her. Det vi kunne gøre, det er, at vi kunne flytte det her. Vi kunne lave sådan en indhegning, hvor man kunne komme ind fra flere sider af. Lidt ligesom vi har gjort her. Øj, vortesvinet ved at nedkomme med afkom. Nice, man. Men okay, så hvis vi pauser her, og så vi siger, det er lige der. Okay, det var ikke det, jeg skulle. Det er ikke det der. Ja, sådan. Super. Deleter det her. Men i samtidig med, så deleter vi også det herover. Okay, fordi det her, det har vi ikke brug for mere. Og når det ikke gjort, så synes jeg endda også, at vi lige skal gøre sådan her. Right? Og noget vi skal huske at se, det er dem her. Sådan nogle hæveautomater, hvor de skal hæve ting og sådan noget. Okay, så lad os lige se her. Hvis vi nu går herhen, ja. Så skal vi have lagt et layout. Og jeg tænker lidt, jeg ved ikke hvad for nogle ting skal vi have i vores suge. Vi skal have nogle skraldespande. Dem har vi dog rundt omkring. Der er alle mulige forskellige ting, man. Så det her, det var alle de ting, vi har haft førhen. Restaurantbord. Vi kunne lave et helt restaurantområde, man. Oh, yeah. Det var faktisk nogle af jer, der har skrevet på et tidspunkt. Sådan, du kan sagtens sætte stole og bord og sådan noget. Du skal bare, så går de derhen. Gør de også det, når det ikke er sådan. Jeg ved ikke, om de gør det, når der ikke er på terræn. Jeg har ingen anelse. Picnicbord. Ej, det ser så awesome ud, man. Man kan jo lave. Det skal være på asfalt. Okay. Så gæstefaciliteter. Økonomi. Der er hæveautomater. Drikkeboder. Dem har vi en del af. Vi har faktisk sådan små drikkeboder også. Madboder. Hvis vi lige prøver at se under forskning. Er det ikke noget med, at vi kan, hvis vi ikke allerede har, så kan vi vist forske. Vi har forsket alt. Okay, never mind. Madbutikker og sådan noget, det har vi forsket. Jeg forstår bare ikke, hvad det giver ekstra. Nå, sådan nogle dekorationsting, så man faktisk kan lave sin egen madboder. Okay. Lad os prøve at se. Anlæg. Ja. Så der er Bernice et eller andet. Bernice Bakes. Jeg synes, det vi skal gøre også, det er, at vi skal lave vores egen madboder. Lige nu ser det ikke så super awesome ud. Det skal selvfølgelig have lavet om på. Lad os se, hvordan gør vi så, at hvis vi nu bare begynder, ikke også? Skal vi lave mur rundt om? Nej, jeg tænker, vi forholder det åbent, ikke også? Så hvad er der forskelligt? Der er Bernice Bakes. Så der er det her Chief Beef. Den skal vi 100p have. Og vi kommer til at dekorere dem her. Så er der Cosmic Cow Is. Hvad får man derinde? Hvad i alverden? Cosmic. Så herinde, der er der is. Okay, det ved jeg ikke om passer på siden af bøffer. Så den fjerner vi lige. Så er der hotdog, man. Mumt. Og så er der den her Mexilin. Er det mexicansk? Det er det. Nice. Det kunne vi lægge herover i det område. Eller skal vi have en madområde? Og så et dessertområde og drikkeområde? Missy good. Hvad er det? Totalt lukket. Okay. Åh, der er donuts, man. Vi skal så meget donuts butik. Okay, så den der. Og så var den her Cosmic Cow Is. Så der Monsieur Fries. Og så der Pizza Pan. Okay, så der er faktisk en del forskelligt her. Jeg synes, det vi skal gøre, det er, at vi så i stedet for, så laver vi sådan nogle små bokse herinde i midten. Skal vi ikke gøre det? For eksempel lige her. Right? Ja. Og så laver vi sådan en stor boks, hvor der er, at de ligesom kan gå rundt i ringen og få alt muligt, ikke også? Sådan der, ja. Ej, det kommer til at være så godt, man. Ej, man kunne også lave en restaurant! Vi skal da 100p lave en restaurant i stedet for alt det her vores, man. Oh, ja. Yeah. Det her, det bliver verdens bedste restaurant. Det kommer til at være så awesome. Jeg ved ikke rigtigt, skal vi have flere restaurantdele i samme restaurant? Så det bliver sådan en dobbelt restaurant. Det kunne være godt lave, man. Jeg tror desværre ikke, vi kan flippe den her. Så det bliver et køkken. Okay, ja. Hvad skal man så herinde? Er det sådan, når det er, hvor de ser ud? På den måde. Okay, jeg forstår, tror jeg. Så det er noget med, at de skal gå ind af den her indgang, som den er nu engang. Ikke? Så de går ind her og får maden. Og så kommer de herind, tror jeg. Ja, okay, det kan vi gøre. Så nu tager vi anlæg. Så skal vi have lagt nogle mure ind. Skal vi gøre det? Konstruktion, arkitektur, væg. Det er det, det hedder.
Og så tænker jeg, vi tager den samme, som vi plejer at gøre, ikke også? Kan man ikke... kan vi ikke få lov til lige at... Nej, hvorfor? Hallo? No, jeg skulle bare forblive i min gruppe, Dims. Okay, så nu er jeg i gang med at gøre det, gutter. Jeg er i gang med at forlade det, som jeg gerne vil have det. Så som I kan se, jeg... Det er forkert, det der. Sådan. Ja, præcis. Men der kommer også et gap der. Kan man måske fikse det? Og ja, jeg fik fikset det. Jeg synes, det her ind, ikke også? Det skal være sådan en... Ikke nødvendigvis fin restaurant. Okay, men... De skal vide, hvad det koster, okay? Det kommer til at være en anelse dyrt. Ikke 100% dyrt, bare en anelse. Og så måske... Skal vi også have et udendørsområde? Det kunne vi jo lige sagtens have, ikke også? Sådan, ja. Altså, det behøver ikke være det største i hele verden. Det skal være sådan en lille, fin restaurant, tænker jeg. Går den ind i noget der? Nej, det er faktisk sådan, den skal være. Super. Fordi jeg vidste slet ikke, at man kunne lave restauranter på den her måde, man. Det synes jeg simpelthen var for vildt lavet. Nu laver jeg sådan her, ikke også? Ej, det er måske lige småt nok. Så nu gør jeg sådan der, står der. Ja. Sletter den der mur igen. Få lagt en søjle ind, kan man også. Eller, okay, den er så ikke snapagtigt. Nå, ja, super. Men vi skal sådan lidt heller ikke have, at de kan skulle se ind i køkkenet. Og så skal vi have lavet dørparti. Jeg tror, dørpartiet bliver her. Og så skal vi have lavet sådan... Kan man sætte halvvæg? Det kan man, mand. Nice. Vi så skal vi have lavet sådan nogle halvvæg, hvor de ligesom kan sidde indenfor. Sådan, ja. Så gæsterne, de også kan vide, okay, her skal I ligesom ikke komme ind. Okay, der er lukket. Biksen er lukket, mand. I må købe noget mad, hvis I skal sidde herinde. Ikke noget med, der er en lommelygt? Jo, sådan. Okay, det giver ikke meget lys, mand. Men sådan her, tænker jeg. Og så skal vi have lavet noget guld. Hvordan får vi... Det har jeg slet ikke tænkt over. Hvordan i alverden gør vi så... nej, hvordan gør vi så, der er guld herinde? Okay, det det må man lige tage på gefylden, ikke også? Men er det, fordi man skal lade som om, det er en restaurant, de går ind til? Eller hvordan er man lades? Fordi der er ikke nogen dør der. Jamen, det kan vi godt være med til. Så lad det som om, at de går indenfor. Jeg ved det ikke, okay? Lad os se, vi skal have noget, de kan sidde på. Der tænker jeg, det må være herunder restaurantbord. Lige præcis sådan noget her. Og jeg ved ikke rigtigt, den gider ikke snap, som jeg engang vil have det. Men det er fair nok, fordi vi skal have nogle bord her. Så nu sætter et bord. Er den så connected, eller hvordan? Personaluniform, bord, forbindbord. Okay. Det er jeg godt gør. Men en anden måde, man gør det på, det er, at jeg så, man går herind under bord, og så placerer bord. Oh yeah. Så det er sådan, at vi gør det. Og jeg tænker, vi tager bukkefylden. Okay, tager bukkefylden. Der kan vist det være op imod 20 bord. Så hvis nu siger 4... 3 her? Jeg har ingen anelse om, hvordan vi sådan skal lade som om, der er guld herinde. Det kommer vi nok til. Vi kommer nok til at kunne se nogle... Jeg har ingen anelse. Okay, så hvor meget har vi at bord? Vi har lige nu... 0 bord. Okay, slap. Yeah, man. Jeg forbinder alle dem der. Fordi det er det alle bordene, vi har indtil videre. Og så de resterende dem sætter vi udenfor. Så vi har 14 bord, så vi har 6 bord, vi kan sætte herudenfor. Jamen, det passer faktisk meget godt. Bekræft. Godt. Så skal vi have sat flere bord, og der tænker jeg, det må være under... Var det anlæg? Det var det. Okay. Så 6 bord her. Hvordan gør vi det? Jeg tænker... Det er faktisk et lidt øv antal. Så 1, 2... 3, 4, 5, 6. Ej, det tager I mig igen. Det er faktisk pænt nok, det der. Okay, godt, super. Nu har vi jo en giga-restaurant, man. Ej, det bliver så godt, når vi sætter tag på alt muligt. Okay, så, så kan vi vælge sådan, hvad de forskellige ting skal koste, og så videre. Okay. Så sætter det her ind. Godt. Så det godt. Så det næste, hvis det er at lave noget guld. Og noget tag. Men jeg tænker, gulvet, det er det vigtigste, det gør også. Så anlæg. Godt lige så redigere den her. Gruppe-redigering. Lad os se her. Så skal vi have noget... Altså faktisk den er jeg gerne vil have. Men noget jeg også gerne vil have, det er, at den er lige fjernes. Fordi det ser ikke så pænt ud, at man kan se lige ind til den anden, der sidder og spiser der. Så tænker væk der. Super. Måske bare et vindue her, det er okay. Jeg sidder ikke nogen på den anden side. Har den så... Ej, jeg troede den replacede, den gjorde den bare overhovedet ikke. Sådan der. Godt. Vent, er det overhovedet et vinduesparti? Betonblok, stort vindue. Så der sidder vinduer i, eller hvad? Det håber jeg lige dit, der gør. Vindu. Altså, det ligner...
Jeg ved ikke, om der gør, men det, jeg antager. Okay, jeg antager, der er vind... Nej, det der, det er, når der er vindue i. Hvorfor er der ikke vindue i det andet der? Skal man sætte sådan her i, eller hvordan? Det gør vi. Jeg kan faktisk godt lide sådan, at man kan se det. Hvis man også lige placerer det rigtigt, ikke også? Så den her side... Har jeg ikke gjort det rigtigt? Jo, fordi man skal nemlig ikke kunne se sådan fra siden, eller sådan foran eller bagud. Jo, jeg tror, det er altså sådan der. Så det ligner ligesom, der er en Windows-parti installeret dem her. Det er meget godt lige. Godt. Åh, nu ser jeg godt nok, det skulle være udenfor. Men det kan også være sådan noget halvt udenfor. Eller det er måske dumt, ikke også? Nej, det gør vi ikke. Så det skal være helt udenfor. Så lad os se, hvad gør vi så med gulv? Der kunne vi jo gøre sådan her, og så trække den. Er det ikke noget med, at man kan trække den en ned, eller hvordan? Hvordan gør det? Sådan her. Jo, jeg har fundet ud af. Så hvis nu trækker den en ned, ikke også? Ja. Det er måske ikke lige den, vi skal gøre det med. Er der noget andet, vi kan trække ned med? Det skal nemlig ikke være sådan, der laver sådan en rande. Lad os prøve at se. Alle. Beton. Eller nej, hvad med noget træ? Træ, det tror jeg passer meget godt. Kan man lave sådan... Ja, yeah. Og der, de ser der også mod sådan noget plankegulv. Kommer det til at være, hvis alt går vel. Oh boy. Okay, sådan. Hvis jeg tror, at vi lige kan sådan trække terrænet bare en anelse ned. Det er selvfølgelig ikke, hvad de har gjort her. Der er det jo legit lavet gulv, har de? Jo. Hvordan? Hvordan? Okay, hvis vi nu prøver at lade være med at gå for meget. Og så prøve at lade gæsterne gå ind. Se om det faktisk virker, inden vi bygger videre, ikke også? Ja, gæster, det er den vej. Den. Lige præcis, man. Og yeah. Nu er vi i gang med at få gæster ind i vores restaurant. Så hvis noget med, så går de bare derind. Right? Ja, okay. Så de sidder så på bordene, hvilket det var det, jeg havde forventet. Så lad os prøve at se her. Trillo, hvad mener du demonstranter, man? Hvad er der galt? Hvad er der galt med jer, man? Udforstående. Nå, på den måde. Sulten? Handelsætner. Jamen, jeg gider da ikke have, de brokker sig, man. Oh boy. Okay, lad os prøve at se her. Øj, nedkommen afkommen. Jamen, der er så mange ting, der sker hele tiden, man. Bare man starter tiden i et kort øjeblik. Okay, så nu synes jeg, hvis nu tager terrænet bare en anelse ned, ikke også? Udjævn. Nej. Nedad. Ja. Så gør vi bare det hele vejen. Sådan. Og så hvis vi nu gør... Ikke udhug. Udjævn. Ja, fordi så kan I se, så terrænet det ligesom går nedad hele vejen. Åh nej. Jeg tror ikke, det gør det her, fordi vi har placeret den der. Så må vi lige placere den og fjerne den igen. Eller fjerne den og placere den igen. Sådan der. Fordi det gør nemlig sådan her, at vi bare lige sådan jævner det bare en anelse ned. Okay, måske lidt mere end en anelse, ikke også? Ja, det må vi lige se, om vi kan få fikset bagefter. Men så lad os se, så skal vi have konstruktion. Så skal vi have lagt mere trækul. Og jeg kunne virkelig, virkelig godt lide den her som trækul. Lad os prøve at se. Så rediger den her. På redigering. Jeg ved ikke, altså, de burde jo lidt lave... Jeg ved ikke, om jeg gør det forkert. Okay, der skal være ærlig. Jeg har ingen anelse, om jeg gør det forkert. Men de burde lave en nemmere måde at lave guld på. Okay, er vi enige? Hvad er det her? Og det er sådan noget lys trægulv. Men der er huller imellem. Det er måske ikke så godt, vel? Vandtæt. Okay. Ej, det ser lidt flimrende ud, når man gør sådan her. Men hvad ved vi tager det udvendigt? Det er sådan et lystræ. Der er selvfølgelig de der sådan kanter, men det kan man ikke komme udenom. Okay. Men noget vi ikke kommer udenom, det er lige nu, så kan vi se alle de her græsstrå. Dem kan vi gøre korte. En mindre pensel. Kan I se, hvor jeg er gutter og gutter? Det her, det bliver så awesome, man. Og se! Nu får vi dog problemet her. Fordi det er som om, at den her, den ikke kan... Altså, at vi ikke kan rykke terrænet, når der er den der. Right? Det er som om, det er sådan. Hvis nu... Sletter den. Ja. Og så gør vi det, at vi siger... Græs... Kort? Nej. Her. Udglat. Udjævn. Lige præcis. Det gør vi sådan set altså. Så. Det gør, at terrænet bliver hyddet lidt nedad, men det gør så samtidig med, at vi kan placere det med. Så det, jeg synes, vi skal gøre næste, er at grupperedigering. Og så skal vi under anlæg. Og spisesteder. Det bliver så lækkert, man. Ikke restaurantbord. Hvorfor er det søgt på restaurant? Lad os se. Alle... Nej, det var spise, ikke også? Madsteder? Oh yeah. Og så træk den op. Det fungerer præcis, som jeg var det. Yes, man. Hvad? Hvorfor? Hvad i alverden, man? Okay.
Lad mig lige fedte lidt rum med det her. Hvorfor gør den det, man? Okay, jeg er forordnet nu. Det er bare lige at... nej. Sådan, nu er jeg forordnet. Det er, man skal bare tænke sig lidt til, at tingene nok skal fungere. Eller et eller andet. Kom nu. Nej, overlamme dig til regn. Come on. Det mener du ikke, man? Okay, hvordan... Jamen, så har jeg en idé. Så gør vi... Ja. Nu burde det virke. Nej! Come on. Trykker lidt nedad. Ja. Udglat. Please. Åh oh, nej, det er ikke udglat. Det er fundament. Stig. Ja, man. Nemt. Woo, det virkede. Oh yeah. Det kan godt være, at den svæver lidt her, men... Det er forvent. Okay, det... Jeg har ingen anelse. Hvorfor den gør det der. Det er bare det, den gør nu. Altså, den har sit eget liv nogle gange, spillet. Men det virker. Det er sådan, at vi... Okay, slap lige af. Der er mange, der gerne vil derind. Okay, det skal jeg ærligt kende. Der er rigtig mange, der gerne vil derind. Og jeg tænker faktisk også, at vi på den måde skal gøre så, at der også er en indgang her, right? Kan man gøre den bredere? 7? Ej, 7 er måske lige hardcore nok. Måske også fordi... Men det er bare... Den er ikke bredere end 4. Så der er ingen grund til at gøre den mindre og mere bred, eller hvad man siger. Ej, legit, man. Kan vi ikke lige... 3... Ja... Den gider ikke connect nu, på grund af højden eller... Et eller andet funky, okay. Så vi kan faktisk ikke engang gøre det. Nå, jamen det er den eneste vej ud af enden. Hvad? Ej. Hvad er de der? Ej, legit. Okay. Lad som ingenting. Ja, okay. Men indtil videre det, så går det med mange af dem. Så vi har den her nu. Og... Kan de nu ikke komme ind, eller hvordan? Gæster. Hvor kan gæster gå? Gæstepov. Begejsing, sult. Det vidste jeg ikke, man kunne se. Nice. Velfærd. Kan man se, hvor man kan gå ind? Det synes jeg ikke, man kan. Er der overhovedet nogen, der går derind? Hvis der er ikke nogen, der går derind, så går jeg lidt amok. Okay, jeg så en, der gik ind. Hvorfor gik du ind? Hvad er du? Du er... Debbie. Nå, ingen forbundne bord, det er derfor, du ikke går derind, man. Jamen, Torten, seriøst, man. Og i forbindende bord kan man bare sådan... Ej, det er for nemt, det her spil jo. Ej, det var for nemt. Hvorfor må man det? Er noget, vi ikke har forbundet? Er den der? Okay, så nemt var det så heller ikke. Sådan der, bum. Nice. Nu burde de gå derind, right? Come on, please. Jamen! Vigtigt! Bare se de sultne gæster strømme ind som sild i en tynde, man. Oh, yeah. Ohoho. Okay, jeg tænker, lad os lige fylde restauranten bare en lille smule. Ikke helt, bare en lille smule. Sådan der. Okay. Vi skal nemlig se, hvor mange det kommer til at være. Så okay, så de sidder derinde. Jeg synes, det vi skal have, det er, at vi skal have dekorationer på væggene. Men det kan vi sagtens lave bagefter, faktisk. Så lad os prøve at se. Hvis vi nu laver noget tag. Det er konstruktion. Tag. Tag. Og gulve. Ej, det er løgn, ikke? Ej, det er simpelthen løgn. Okay, Der er sikkert nogle af jer, der råbte i vej. Sådan! Åh nej. Jeg kan allerede mærke det. Jeg kan... Nej. Okay, så der er åbenbart... Kunne det ikke være fedt, hvis Planet 2, de havde lavet en nemmere måde at lave gulve på, hva'? Så det... Åh nej, okay. Så det her er også meget pænt ud. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg tænker på. Okay, går bordene ned nu, eller hvordan? Det gør de lidt, men... Det gør det faktisk meget. Ej, jeg skal sætte bordene forfra. Ej, man. Jeg glemte, at jeg set de lysbord herude. Jamen, det rib jo. Nej, men det var fordi, det var tag. Gulv. Er der forskel? Hvad har jeg sat derinde? Træplanke værktag. Jamen, det er jo... Bare fortsæt spil. Legit, man. Lodret træplanke gulv. Ja, Nej. Nægter. Hvorfor i alverden? Okay, heldigvis gør det dertil. Jeg tænker, den der højde, den er faktisk fin. Vi sikkert man nemlig ikke lige se den der afgrænsning, der er.
fra metalvinduet, tror jeg. Og samme skal vi også gøre i den lyse her. Oh ja, yeah, snammer. Ja, yeah, fordi så kan man sige, så er der det der, men det får vi ordnet, når vi laver det udvendige. Ja. Helt klart. Okay, okay. Så det næste, vi skal gøre, det er, at vi faktisk fjerner den her. Fordi jeg tænkte, i stedet for, så kunne vi sige beton. Så kunne vi faktisk sige sådan en bue her. Ingen. Ej, kom. Spil. Spil. Nu. Ja, godt spil. Nu holder du. Lidt jeg føler, at spillet er modrørt med en. Ej, og så kan man tage den her, hvad? Så gør vi sådan her. Lige fører den op. Jept. Fordi så ligner det også indersiden her, ikke også? Så skal vi bare få den måde på, hvorpå vi kan lave sådan en sort indgang af en arm. Ja. Er der døre? Vinduer og døre? Der er døre. Ej, legit. Så skal det bare være sådan en lukket jo. Beton. Betonklods. Sådan der. Lidt smule wonky, hvordan man skal gøre tingene. Ej, vindu. Så er lige vindu. Det er ikke så et vindue, man kigger igennem, vel? Nej, ikke helt. Det er noget mærkeligt noget. Spacer udstilling gardin. Ja, okay, super. Kan jeg få en dør, der bare ligner sådan en almindelig dobbeltdør? Det er faktisk bare, altså sådan en pæn dobbeltdør. Ej, den ser lidt grim ud, den der. Døre? Ja. Oj, sådan en her, for eksempel. Den kan jeg godt lide. Altså, jeg tror nærmest også bliver den, altså. Der er nærmest ikke andre, der ser pæn ud. Okay, så kan man gøre sådan. Ja, lad os bare sige det. Den poppede skæv på. Men det der, det var større. Pænt dør alligevel. Men det, jeg faktisk skulle have på nu, det var tag. Det var faktisk det, jeg gik efter. Så vi har guld. Hvad slags tag skal være? Skal være ligesom de andre? Det skal nok, ikke også? Hvad er det, vi kører her? Det skal være noget flad tag. Altså, vi kan ikke andet end flat her, jo. Eller jo. Jo, det kunne vi faktisk godt. Kan man få den til at snap? Gider den godt det? Men det er ikke asfalt tag, er det? Jo, det er det faktisk. Kan man få en, der går lidt højere? Asfalt tag 2 meter. 4 meter, lige præcis. Fordi jeg tror, jeg vil lave sådan en bue af en arm. Der skal vi have en til 2 meter. Den skal så lige en så længere op, ikke også? Spørgsmålet er nu, om vi kan lave noget væg, betonvæg, der passer til. Det håber jeg lidt dit, vi kan, man. Okay, det kan vi godt. Nice. Nej, come on. Kan du ikke lige snappe ordentligt? Og det passer faktisk perfekt, at den stopper her. Det forestiller mig her, der har vi en flad væg, hvor der er måske et skilt, hvor der står. Kom ind og spis verdens lækreste mad. Eller noget næste. Det kan du jo sagtens stå. Okay, det er akavet, de der. Man kan ikke sætte sådan en. Man kan ikke sætte sådan en kant på. Det kan jeg i hvert fald ikke finde ud af. Så ved ikke lige, hvad vi gør med kant. Jo, måske. Vi kunne måske lægge noget beton. Lad os lige se. Ja, beton. Ja. Og så kunne vi i teorien gøre. Har vi, hvor er den? Der. Så kunne vi i teorien gøre det her, at vi bare hæver den lidt. Nej, det kan vi ikke. Hvordan? I alverden. Jo, det kan vi godt. M. Og så op bag. Hvorfor kan jeg ikke? Jo. To op. Ja. Vi skal jo sætte sådan en lille kant på. Kan man ikke det? Jo, jeg har fået nogenlunde til at virke. Jeg er lidt ingen anelse om, hvorfor den gør det der. Okay, hvis vi lader som ingenting. Hvad man ikke ser, har man ikke ondt af. Okay, så det der lader som ingenting. Oh boy. Men okay, måske burde det også have lavet sådan noget tagrendagt noget. Det kommer vi ikke til. Okay, det er det meget specielt bygning. Det er mig, der selv har lavet den. Godt og gønner. Kan man se det? Oh boy. Okay, så det er det bygning. Jeg kan meget godt lide den. Især det her facade noget, vi har her. Og det facade noget, vi har her. Men vi skal ikke kæmpe stort skilt her. Og der synes jeg lidt vigtig dekoration. Ej, det mener du ikke, vel? Ej. Ja, super. Okay, det kommer vi til. Men der er alt de her. Men hvad var der under vægtorationer? Der var alt det andet, ikke også? Jo, der er sådan en beton. Nej. Markiser og facader og sådan noget. Nej, hvor awesomt. Man kan lave et snitlandskab. Nej, hvor dumt. Okay, vi har så lige glemt at lave det her, ikke også? Men det kan være forladet. Men se, hvad kan man noget på? Altså, kunne måske godt overveje det, men det sidder der sådan lidt mærkeligt på den her bygning, fordi der er bare totalt køs. Jeg kommer heller ikke til at sætte markiser på bygningen, har jeg lige besluttet mig for, fordi dem skal også sætte sådan løst, og det bliver en anelse svært. Den nye verden på Six-facade. Okay, der er mange ting jo. Men nej, det er mere skilte. Man kan sådan noget her hænge det indvendigt. Nej, hvor ser det rosomt ud. Okay, jeg har på en måde fikset det. Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Jeg skulle lade sige, at jeg har på en måde fikset det. Oh boy, hvorfor kan jeg ikke? Altså, det der er mega nederen, det der. Eller vent, hvis nu sætter. Nej, det virker ikke. Hvad? Men jeg er ligeglad, hvor køs den her bygning er. Ved I hvorfor? Det er fordi, det er mig, der har lavet den.
Eller os. Det er os, der har lavet bygningen, ikke også? Prøv lige at se. Den ser da awesome ud herinde, synes jeg. What, det blev, altså det blev mere awesome, end jeg havde turde håbe på jo. Men der får lukket til her, så de går direkte herind. Wow, okay, det kan jeg godt lide. Så det vi skal have lavet nu, det er, at vi skal have proppet de der skilte op. Merchandise! Nej, man. What? Du må lave alle mulige sådan merchandise butikker og alt muligt. Indian store butik. Nej. Planet Zoo souvenir butik. Jeg synes desværre ikke, at vi skal ødelægge udsynet af vores restaurant her, og så sætte nogle ting her. Jo, måske noget vi skal have lavet, det er, at vi skal have lavet nogle toiletter. Det har jeg ikke lige tænkt på. Jeg ved ikke rigtig, hvordan vi gør det om. Om... Ja, det er faktisk et problem, fordi jeg skal have toilet inden min restaurant jo. Det er ret akavet at finde ud af det nu. Jamen, så synes jeg nærmest, at vi skal nedrive... Skal vi nedrive to sædepladser? Nej, en sædeplads. Denne her. Nå nej, de kan ikke have toiletter inde i restauranten, tror jeg. Fordi jeg tror ikke, de går hen til den. Så tror jeg bare, vi skal have sådan toiletter her på siden måske. Toilet. Og der vil vi gerne lave vores egen, så vi trykker lige grupperedigering. Anlæg. Toilet. Toiletter. Det er den helt standard, ikke også? Hvorfor gider du ikke? Det er dit. Hvorfor gider du ikke? Nå nej, det er fordi, den er køst og alt muligt. Jamen, det... Jeg må godt lave ting, der virker. Okay, ved hvad? Nej, vi gider ikke have toiletter op af der, fordi det er så køstigt område det her, men. Jeg synes, det er lidt synd, man ikke kan se på forkanten, hvor store skilt er. Fordi nogle af de her skilt, de er da godt nok små, man. Jeg ved ikke, er der en... Nej, jeg tror ikke, man gør ting større blandt natur mindre. Oj! Street Fox Coffee, det er ikke helt det. Men størrelsen på skiltet, det er det. What, man? Er det det eneste... Ja, okay. Så man skal bare vælge det store skilt, hvis man kan finde dem. Vi kan altså en Monsieur Fries herinde, for at ligesom indikere, okay, der er faktisk mad herinde. Og så kan være et andet slags skilt herude foran, eller skal vi bare sådan reklamere for Monsieur Fries? Det tror jeg, vi gør. Så denne vej, hallo, det er denne vej, hvor I får fritter og alt muligt. Det bliver så totalt awesome. Og så et lille skilt til der, stort skilt til her. Og så synes jeg også, at vi skal lave et stort skilt her. Eller hvad? Ja, måske et lille skilt. Monsieur Fries. Og så skal der være nogle skilt indvendigt, fordi jeg så, at man kan få sådan nogle små fritter her. Hvor de nuttede. Det var dekoreret, det som om det er sådan en fritebutik. Altså ikke, hvor vi sælger fritter, men pomfritter, okay. Nå ja, vi har ATM'er her jo. Jeg havde ikke glemt, vi havde mere. Okay, så vi skal også have sat toiletter. Toilet, det er ikke herunder. Det er under, er det anlæg? Ja. Gæste, toiletter. Godt, det har vi. Men så må man lære, om vi bare placerer nogle af dem her. Altså, det er lidt den hurtige løsning, ikke også? Så, men... Har vi overhovedet plads til toiletter, men? Hallo? Det har vi faktisk. Men igen, så er vi nødt til at ødelægge noget af restaurantens sådan udsyn, men det tror jeg, vi er nødt til alligevel. Fordi som I kan se her, de kan ikke rigtig få lov til at gå helt derind. Jamen, det er så mega weird, altså. Jeg tror, vi sætter et toilet herovre. Fordi det er sådan... Det kan jeg godt lide. Placering. Det ødelægger ikke så meget her. Okay, her til måske, men... Hvad skal de kigge på? En murstensvæg ved siden af. Så toiletter har vi super duper. Og så kan vi placere noget natur her, faktisk. Afrikansk. Altså, det behøver ikke være noget specifikt. Så nogle små søde træer, tænker jeg. Og måske den her. Sødt træ der. Det skal nemlig heller ikke være alt for blokeret udsynsmæssigt. Og grunden til, at det ikke skal det er, at... Så gider man jo ikke sidde der, okay? Sådan her. Ja, det er jeg godt lide. Så skal være nogle små søde buske. Og det er sådan set... En anelse sådan med lige meget om det sådan af europæiske buske, eller hvad vi er ude i. Jeg tror, vi gemmer den her en lille. Så dem, der spiser ind på restauranten, det er ikke fordi, de ser det så meget jo. Så, det kan jeg godt lide. Og så har jeg valgt at sætte sådan nogle buske her. Bare sådan lidt tilfældige hister her. Jamen, sådan nogle rosenagtige. Azalea buske. Bare for at sådan skabe lidt pangfarver. Sådan her. Godt. Det kan jeg godt lide. Og jeg mangler også på denne side. Her er der faktisk ret tom. Men det er der også her om bagved, så jeg synes, vi skal buske her. Det er ligesom, hvad der hvor gæsterne de kigger. Så! Det synes jeg om lige det her, man. Okay. Så lad os prøve at starte tiden. Fordi det her, gudokadiner, det er vores splinter nye Monsieur Fries. Okay. Oh, ja. Yeah. Og de får fritter og alt muligt andet. Er det ikke noget med, at de kan få det? Bruger, status, priser. De kan få gourmetpizza. Luksusburger. Kartoffelfritter. Oj. Med det hele, står der. Åh,
isbjerg-dessert. Småkæfet. Ej, det lyder så lækkert, man. Okay, lad os prøve at se. Og ja, prøv lige at se. Kan man også bestemme, hvad de vil have? Kan vi sige, jamen, de skal ikke have det i hvert fald. Kan vi sige, de skal ikke have noget fritter. Så vi kan sige, gourmetpizza, nope. Luksusburger, nope. Jo, det må de faktisk gerne. Kartoffelfritter. De skal ikke have dessert derinde, okay. Sådan der. Så der er fritter og burger. Okay, det er det, I får. I får ikke andet. Dem, der har fået sådan andet, det er sådan noget intro-tilbud. Okay. I får fritter og burger. Og ja. Ej, hvor lækkert, man. Vi har fået lavet en decideret restaurant. Det havde jeg ikke troet, man kunne lave i Planets Uge, altså. Det er nærmest my restaurant. Lad os se. Altså, der er lidt højt til loftet. Det er det, jeg kender gerne. Der er sådan en tom område der over på den anden side. Jeg ved ikke, kan vi fikse det med et eller andet? Altså, vi kan godt pup eller pup, pop et eller andet på. Åh, oh, nej. Okay, så bruger det ned at skilte. Nej, skilte, ja. Vægskilte. Altså, vi kunne faktisk godt sætte et kæmpe vægskilte på. Fordi udover fritter, så har vi også burger. Så, okay, det er måske lige markant nok. Det kunne vi måske sætte herovre. Ja. Vi så er det monsieur fries. Men udover det, så er der faktisk også burger. Kan være et lidt mindre burgerskilt, der faktisk var super. Hvad var den hed? Den hed beef. Hvis nu ser jeg på beef. Der er alle mulige forskellige ting jo. Yeah. Monsieur beef herinde. Whoop. Nice. Man kan sætte maskot på bordet. Det er måske lige for meget. Jeg kan også bare sætte alle mulige små maskotter. Men fries, det kan man da også gøre med fritter, det kan man ikke. Ej, det kan man ikke. Prøv lige at overveje, at man sætter sådan en lille frit på bordet, mand. Uh-oh. Farlig kamp. Nej, det skal vi ikke have noget af, det der. Er I allerede voksne? Badman, Simba og Garhili har kamp til døden. Okay, det skal vi lige stoppe med. Udforstående. Ved du hvad, Simba? Jeg ved godt, det er i dag, vi har fået dig også, men... Hvad var... Farvel. Altså, det går jo ikke. Vel. Skal vi lige ved. Det går jo ikke. Nej. Så Scar, du er uforstået mod noget. Så du er definitionen voksen, eller hvad? Ja, det er du. Eller hvad? Ja. Det må du være. Lad os prøve at se. Du burde blive voksen nu. Det gjorde den, mand. Okay, nice. Så skal vi sådan lidt. Handsender. Var det det? Uh-oh. Der er også noget andet her. Okay, hvad har vi så her? Er der for mange haner i habitatet, eller hvad vi ved i? Lad os prøve at se. Dyreadministrationen. Hvad var det, de hed? Det er ikke gavialerne. Det er... Kronen til væv. Væv, jeg ved, det er det eneste væv, der er. Der er i hvert fald mange. What, man? Okay, så synes det, vi skal gøre, det er, at vi tager alle dem, vi selv har født, som er voksne, og sender til handelscenter. Jeps. Nice. Så det ordner. Men i dag handlede det ikke så meget om habitater. Men i stedet for, god og god, har vi fået... Prøv lige at se herfra, man. Altså, måske ikke verdens pæneste bygning. Men det er noget, helt langt, altså, det er noget andet. Okay, slap lige af. Hvor mange vil gerne lære i den? Der er mange, der er sultne. Åh, nej. Okay, jeg ved ikke. Oh boy. Vent, ukorrekt. Åh, nej. Hvad har vi nu her? Okay, så der er en af dem her, der er kakao. Forveller, ikke også? Forveller kan gave. Godt at kende dig, mand. Så genhus. Man kunne også genhuse dem. Jeg ved ikke. Kunne vi have dem over i sådan savannen-habitatet derovre? Men prøv lige at se, hvor mange der bare står og tænker. Vi vil ind og mad. Vi vil ind og mad. Jeg burde måske have lavet 2 køkkener. Right? Så kunne vi også have lavet den dobbelt så stor. Men jeg synes, jeg kan godt lide, der er lidt natur omkring. Og de kan sidde herinde i sådan varmen og bare spise deres mad og så videre. Men hvor kom vi fra? Jo, vi kom bare faktisk at lave noget her, gør vi ikke? Lad os prøve at se. Så det var i hvert fald ikke de der kæmpe fritter. Sådan er den så ikke så stor, vel? Det var i hvert fald ikke det her, vi vil have. Er det? Åh, det kunne vi jo egentlig faktisk næsten godt. Nej, det tager vi. Hvad med noget? Hvad er det? Et hjortehoved? Heldigvis lavet af træ eller noget af den stil. Ny verden, dyrehuset. Det kunne man godt. Jeg synes bare, den ene er for små måske. Er noget større? Den der er ikke særlig stor. Den der heller ikke. Den her.
Altså, den er rimelig stor. Den kan jeg godt lide. Så gør sådan her. Ja. Så kunne man have sådan forskellige dyrehoveder herinde. Nice, man. Skal vi have en abe? Eller en giraf? Eller... jeg tror, det var et næsehorn. En elefant! Jeg tror, vi tager en giraf. Så har vi kun de dyr, vi faktisk har. Eller vent, vi har ikke den her, faktisk. Jaguarhovedet. Vi skal da så meget have en jaguar på et tidspunkt, man. Så har vi aber? Ikke den slags. Hvad er det her? Næsehorn? Det har vi sådan set heller ikke. Åh, oh, nej! Zebraen! Den har vi! Okay. Lige når så løber der i gang med at jagte zebraen, man. Oh boy. Ja, okay. Det er måske ikke så heldigt sat over for hinanden. Men øj. Så det har vi. Cool. Nej, hvor vildt, man. Men vi har i hvert fald skabt trafikprop her. Jeg tror mest af alt, det er fordi, de mangler nogle madsteder. Så jeg synes faktisk, vi skal lave midlertidige madsteder her også. Bare ligesom midlertidigt, ikke også? Så butiksfaciliteter. Det var ikke herinde under. Stop. Sådan. Og så synes jeg, vi skal have noget mad at drikke. Madstanden. Ja. Så bliver det her det midlertidige denne gang. Vi havde altså lige kommet af med det midlertidige, og nu placerer vi det igen. Oh boy. Men hey, gutter og gutter, det er hvad der kan ske, ikke også? Sætter også lige en infodisk, bare lige så vi har. Godt. Så burde det få strømmen lidt væk derfra. Lad os lige prøve tiden op. Ja, det må gerne lige rykke sig væk, ikke også? For jeg tror, de er sultne. Ja, nu strømmer de til herhen. Hvilket... Det er hvad det, ikke også? Please gå væk herfra. Der er alt for mange, der står i kø, man. Der var venter. Vi vil have mad. Vi vil have mad. Vi vil have mad. Åh, oh, nej. Og det værste er også, de går ud af den samme indgang. Så de har jo svært med at komme video. Øj, øj, vi er ved at få løst trafik på dem, man. Nu kommer hården bare herinde. Vi vil have mad. Åh, oh, boy. Okay, hvis lige vil se dem her lidt bedre. Kan man gøre det? Ja, sådan der. Lidt mere bagved, ikke også? Sådan, ja. Altså, I kan godt Nej, nej, nej! I skal ikke gå herind igen! I kan godt... Nu har vi lige fået løst det her trafikproblem. Ja. Nu føler jeg lidt, de er gået væk derfra. Eller lidt har glemt, de er sultne. Noget af den stil. Øj, der er mange gæster her, man. Og lad os dyrke det, der er mange gæster. Okay, der er nogen, der er ved at parre sig. Jeg har faktisk set igennem hele videoen. Der er bare parring, parring, parring. Hvad har vi egentlig af sådan bevaringspoints? 3822. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Uh-oh. Sygdom er nu livstruende. Er du kritisk syg? Hallo, haste det, kald mig. Jeg ved ikke, de der tapirer, ikke også? Det kan altså godt være, at vi skaffer os af med dem på et tidspunkt. Fordi der har ikke været andet end problemer med dem. Og jeg nægter altså tro, det er habitatet alene. Ja, dyret nu er livsfar. Ja, ja, jeg har tilkaldt alt muligt med en. Og ja. Men gud og gudinder. Fortæl mig nede i kommentarfeltet. Hvad I synes om det her? Okay, ikke lige tage lidt af det. Men bygningen her. Jeg synes, det er blevet awesome. Altså, at de kan sidde næsten se ud. Okay, næsten se ud. Ikke helt se ud. Vent, glemte jeg at rykke det op af. Nej, det gør jeg ikke. Det passer perfekt. Men prøv lige at... Altså... Okay, det er måske også... Det er fordi, det er et barn. Altså, voksne kan sagtens se ud. Så det er cool. Ej, hvor er det awesome. Men måske også, lad os lige se. Er der noget andet gelænder? Det tror jeg desværre ikke, der er. Jeg tror ikke. Jo, måske noget åbent gelænder kunne vi tage over til væg. Hvad med træ? Nej, der er ikke noget decideret gelænder, der er åbent. Det kunne jeg altså godt bruge. Men åh, jeg har en idé, man. Okay. Så nu gør det her, ikke også? Sletter det der. I så siger vi beton. Ja. Så er der jo nogle halvbuer. Et eller andet sted. Her. Ja, men gelænder. Nej, okay. Men så er der nogle halvbuer. Og dem kan man jo sætte nedad. Kan I se, hvor jeg vil hen? Men det bliver ikke så meget mere udsyn, man får alligevel. Jeg tænker, det der, det er fint. Nej. Sådan. Og vi kunne egentlig gøre, så de er udvendige. Det giver lidt mere... Nej, det gør vi ikke. Gør sådan her. Jeps. Jeg ved ikke rigtigt. Den blev lidt lavere, end jeg egentlig havde ansat til at starte med. Se, det der ikke er ud. Ligner bare, der kan komme rotter ind ud. Okay, jeg synes, det der, det ser okay ud. Og så det, vi faktisk glemte på et tidspunkt, det var, at vi skulle kigge efter... Kan vi lige... Ja. Vi skal kigge på en måde at få den der kant væk. Og jeg tror, det er noget af det her, vi går med. Det er nemlig sådan en kant af, man kan se gulvet, som vi ikke gerne vil have. Kan man også her? Kan man ikke? Jo, man kan se noget gulvet. Nu gør jeg sådan her. Burde man ikke kunne se gulvet? Det skaber også lidt karakter, kan man sige.
at man ligesom kan se, bygningen går lidt ud af. Hvorfor gider den ikke gøre det? Ej. Det er fordi, den allerede er ude der. Nå, ja okay, fair nok. Ligner også, der er lidt fundament til det, synes jeg. Det kan jeg godt lide. Men good og good dinner. Det her, det var alt, der nåede for i dag. Jeg synes, det blev en super awesome episode endnu en gang. Jeg er super stolt over at have bygget det her. Jeg går lidt. 10 ud af 10. Hvis du kan lide dagens episode, smid video et like. Husk at fortælle mig nede i kommentarfeltet. Abonner på kanalen, hvis du ikke har gjort det endnu. Og ses bare næste gang, vi har planlagt. Hej!